det er godt. Det er godt. Bare rolig, Jan. Jeg skal nok lægge den her op. Det må du meget gerne. Jeg skal have den i hvert fald. Godt, du har da hørt det. Jamen, jeg synes, at det var rigtig flot arbejde af hundeføreren, det her. Ja, der var ikke noget med høj handling eller noget. Nej, det er træning, Michael. Kom, ven. Ja, det er godt, ven. Det er godt. Det er godt. Ja, kom. Tak, ryste. Dygtig pige. Dygtig pige. Ja, jeg synes, det var en god hundefører, det der. Det var. Det er jeg nødt til at sige. Du stod ikke og sov. Nogle gange må man godt rose sig selv. Du stod ikke og sov, Nej. som er sket tidligere. Nej, det var så for 15-20 år siden. Var du en god pige? Var du en god pige? Ja, husk det. Det var godt. Det var rimeligt, Mikkelsen. Den er ikke hjemme endnu. Er du der? Ja, det var godt, ja. Du har regnbukser på mig. Død fugl, mand. Det var det, jeg sagde.